Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en video her på Brise FC's YouTube-kanal. I dag skal vi spille dubbel i fodtennis. Og her har vi nogen fra Brise FC, også mig. Jeg hedder Saxe, jeg er 12 år gammel. Og jeg hedder Gulle, jeg er 13 år gammel. Jeg hedder Elias, og jeg er 12 år gammel. Jeg hedder Nikolaj, og jeg er 18 år gammel. Og vi skal lave nogle hold. Vi skal spille 2-2. Og måden, vi laver hold på, det er, at vi spiller gris. Og den må ikke ramme jorden, og man har et liv. Og taberen er sammen med vinderen. Ja. Okay? Ja. Okay. Okay, det kommer måske til at tage lidt lang tid, det Skal vi så sige, at I kun har tre? Nej, okay, I kunne lidt så. Tak, Glenn. Ja. Svedigt. Okay, så banens størrelse, det er til den blå sidelinje og til den gule baglinje. Så har man som makkerpar tre berøringer til at få den over nettet, og man må ikke røre den to gange i træk. Men man behøver ikke at røre den begge to. Man må godt bare få den over en gang på en berøring. Den må ramme jorden en gang, og på saven må man ikke skyde den over direkte. Der skal den ramme jorden eller en medspiller først. Okay? Ja, vi spiller om saven. Vi skal bare over saven. Er I klar? Ja, ja, ja. Vi spiller om saven. Vi spiller til 11. Okay. Og man skal vinde med to overskud. Så Saxe, god start. Er I klar? Altså, må jeg råde jer til at stå tættere sammen? Elias må kun regne en gang i gulvet. Okay. Vi kører. Den er ude, den er ude, den er ude. Nej! 1-0. Meget godt. Nej. 1-1. Nej.
Læg den. Det må du da ikke, Nikolaj. Nå, okay. Og Elias, ja. Selvfølgelig, og taberne. Ja. Husk at like videoen, hvis I synes, den var god, og abonner til Bus FC's YouTube-kanal, og følg alle os her på Instagram. Tak for i dag. Ja. Adios, amigos. Hey. Kom nu, kom back.